Amalienborg det blev bolig for kongelige, og det blev bygget af Frederik V i anledning af hans 300 års jubilæum for Christian I's kroning, og han var begyndelsen af den oldborgske kongerække. Byggegrunden af de 4 palæer, som er her, blev givet af 2 adelsmænd, som hedder A.G. Moltke, Christian Frederik og Severin Løvenskiold. Man flyttede ind på Amalienborg efter Christiansborg fra 1794. Ja. Og kronprinsparret, altså Frederik og Mary og deres børn, de bor i et af palæerne. Og så i det andet palæ er der dronning Margrethe, som bor. Og så er der tøjudstilling i et af de andre palæer, og så er der gæstehus i det sidste. Og der har boet 4 andre konger før i 1830. Og det var Christian den 7. og Christian den 8. og Frederik den 8. og Christian den 9. Og når man kan se, når kongehuset er hjemme ved Amalienborg, fordi så er der hejst et flag over bygningen.